الشاه التقسيط. شوت شوت. أيوة. Hele dette eventyr begyndte for en menneskealder siden. En stigning i havets temperatur på en grad eller halvanden fik kæmpe stimer af torsk til at trække mod nord langs Grønlands kyst. For grønlænderen betød torskens ankomst en ny forbundsfælde i kampen for tilværelsen og i rollen som partner i den store verdenshusholdning. I dag har Grønlands fiskeindustri det meste af verden til kunden. Isak er 20 år. Han er med i et sjak, der fisker torsk indenskærs fra en 22-fods kutter. Man fisker med kroge, og man haler linen ind lige så hurtigt, som torsken bider. Og det går stærkt. Isak har andel i fangsten og tjener gode penge i torskesæsonen. For torsk er der nok af på fiskepladserne ved Vestgrønlands kyster. Her har de bedst tænkelige vækstbetingelser i det rene, friske, ubesmittede vand. Tusinder af kilometer beskytter dem mod alle forureningsproblemer. Fangsten er dårlig nok ombord, før ladningen er på vej til en af den kongelige grønlandske handels fabrikker inde på kysten. Og allerede inden den når frem, er fisken sorteret og renset. Det er nemlig af afgørende betydning for det endelige produkt. I sæsonen arbejder man bogstaveligt talt døgnet rundt. Så snart en ladning er afleveret på fabrikken, går man ud efter en ny. For Isak er det sidste tur med sjakkammeraterne. Han har nemlig sine egne planer for fremtiden. Han går i land her i Sydprøven, et af centrene for torskefiskeriet i Sydgrønland. I handelens store saltehus bliver en del af fangsten til saltfisk. Efter at den er sorteret, renset og flækket, får fisken den første saltning. Alt dette salt trækker væsken ud af kødet. Saltfisken eksporteres mest til de katolske lande i Sydeuropa, hvor den spises som faste mad. Eller måske serveres den for en dansk turist på Mallorca i en krydret bacalao. Hele processen var nogle uger. Der stables og saltes, omstables og saltes igen. Til sidst pakkes saltfisken i baller på 50 kilo. Isak benytter lejligheden til et besøg hos familien. De bor her i nærheden af Sydprøven. Når man besøger disse lune dale i Sydgrønland, forstår man, at det ikke var falsk reklame, når Erik den Røde for 1000 år siden kaldte det nye land for Grønland.
Grønlands køer hører hjemme her på egnen. De sidste efterkommere er en besætning, der blev indført for over 200 år siden. Jo, man har skam også kornmarker. Men man må indrømme, at det kun er uhyre sjældent, at kornet bliver modent. Det er bestemt til grønfoder. Kartofler kan man også præstere. Isaks mor kan godt være bekendt at vise sin kartoffelhave. Isak får ikke lov til at gå og drive. Også her er det torskesæson. Nej, det er ikke klipfisk, selvom det kunne se sådan ud. Dette her er tørfisk. Fisken bliver ikke saltet, men får blot lov til at ligge og lufttørre på klipperne. Til vinter er det en god afveksling i kosten. Om efteråret samles fårene. Sommeren igennem har de fået lov til at gå frit omkring på fjellene og finde sig af de krydrede urter, som giver det grønlandske lammekød sin særlige velsmag. Men, siger Isak til sig selv, nok er der mange får, men der er også mange til at passe dem. Så han har truffet sin beslutning. Han vælger trålerfiskeriet i Davidstrædet frem for fårene i hans barndomsdal. Det er et hårdt job, Isak har fået sig her ombord på grønlandske handelens store trawler. Men han regner med, at det kan give så mange penge, at han endda kan klare udbetalingen på egen fiskerbåd. En sådan trawler kan arbejde på det åbne hav året rundt og i alt slags vejr. Og med lidt held kan der på kort tid hente store fangster hjem. Skipperen har radiokontakt hjemme, og han giver løbende rapport om fangsten, og hvornår den kan vente sig at være fremme på fabrikken. Isaks trawler lander fisken ved et af Grønlands moderne produktionsanlæg. På vejen ind er fangsten gjort i stand og iset, så den er helt frisk og klar til at gå i produktion, så snart den når fabrikken. Thank you.
Igennem en årrække har grønlandske handel og enkelte private foretaget store investeringer i fabrikker i byerne langs vestkysten. Det har givet grønlandske fiskere bedre afsætningsmuligheder for deres fangst. Der er stor efterspørgsel på verdensmarkedet efter frosne fiskefileter, og Grønland tegner sig for en stigende andel. De leveres som halvfabrikanter i form af blokke eller som færdigvarer. De køkkenklare produkter rykker mere og mere frem. For nogle timer siden halede en grønlandsk fisker sin fangst op af vand. Nu bliver den vakuumpakket og sendes til fryseri. Så er den klar til at gå ud til kølediskene hos købmænd og supermarkeder ude i verden. Grønland er på vej ind i en ny tid. Det kræver omstillingsevne. Man går ikke smertefrit fra den ene dag til den anden, fra fangertilværelse til industrisamfund. Omstillingen til en ny tilværelse er naturligvis lettest for ungdommen. Og forbløffende er det, på mindre end en menneskealder har Grønland brudt sin isolation og er godt på vej til at finde sin plads i den store verdenshusholdning. Fiskeriet er med til at gøre denne overgang lettere.